Hej og velkommen til en lidt speciel tillidsmagning, fordi jeg er taget til Åbenrå, hvor jeg har mødt Poul og Simon fra TV Glad. Og jeg tænkte på, Poul, kan du fortælle mig lidt om, hvad er TV Glad for noget? TV Glad er den første verdens bedste arbejdsplads med borgere med særlige behov, hvor vi er ud, og så har vi hvor det arbejder mange forskellige med forskellige funktionsnedsættelser. Ja. Og vi er lidt rundt omkring i Danmark, blandt andet i Esbjerg, Ringsted, København og så i Åbenrå, hvor vi har været i 12 år. Det er genialt. Og I hedder jo TV Glad. Ja, vi hedder Glad, TV Glad, men nu hedder det så Gladfonden. Ja, ja. For at være helt nøje. Ja, for at være helt korrekt. Og jeg to, Poul og Simon, ja. I har jo gennem de sidste 5 år sådan lavet en programrække, og det er jo egentlig også det, vi fejrer lidt i dag, hvor I har nogle udfordringer. Kan du ikke lige fortælle om, Simon, hvad er det for noget? Ja, vores udfordring, i hvert fald hvis det er Mandehørm, vi har jo et program, der hedder Mandehørm, og det program handler jo lidt om Poul og mig. Vi kan godt lide at tænke vores udfordringer i nogle ting, man til dagligdag, man tænker, det er jo helt hul i hovedet at gøre. Ja. Og der tænker jeg, Poul og mig, det kunne vi godt tænke os at prøve at gøre, lige vi tænker, det er måske ikke er så smart, men vi tænker, det er sjovt at prøve det for at se, hvad slemt er det. Og så nogle gange sjovt at se, hvordan det ender faktisk med resultatet. Ja. Og vi har jo lavet 15 forskellige programmer, kan man vende om at sige. Ja. Og der har det været lige fra painvolding til tillidsmænding til surstrømning. Okay. Ja. Og så har vi været ude at klatre, og så har vi været ude at køre go-karter. Jeg har jo set et program, hvor I er ude at bade. Ja, det har vi også. Det var en kold fornøjelse. Ja, det var lidt sjovt faktisk, da vi skulle ud at bade. Poul, han var jo så stor i munden den dag, så han plejer nogle gange at være, at vi laver Mandehørm. Så siger han rigtig, at han er en viking, og det er jo fint nok, men det ender med faktisk, da Poul og mig, vi skal ud at bade. Han ender med faktisk nærheden af den nederste region, det er faktisk når kun under vandet. Ja. Så har han faktisk fået nok. Ja. Men da jeg så hopper ned, så ender jeg med faktisk at prælle lidt sådan en and, finder jeg ud af efterfølgende, men det var faktisk meningen for at prøve at se at få mere blod i kroppen. Men jeg tænkte, ej, nu skal jeg ikke være sådan en Poul, så jeg dykker lige bare en hurtig omgang. Og så tænkte jeg, det må være godt. Så godt. Det var meget, meget sjovt. Meget, meget sjovt program. Ja. Og så har vi også lavet tidligere program, okay. Hvor det var den, der blev allermest populær. Okay. Jamen, jeg aner jo ikke, om det her bliver populært, men jeg har i hvert fald set både i Danmark, men jeg har det også udlandet, så... Ja. Så derfor vil jeg også tekste den her, så der er nogen fra andre lande, der også kan få glæde af det. Det vil bare være super, og så kan vi blive verdenskendt. Ja, det kan være helt genialt. Vi skal jo til det. Jeg har taget lidt forskelligt med. Jeg har taget nogle orange med, som hedder Bok. Det er nogle, som jeg har fundet af en god ven, som også bor her i Jylland. De er meget små, fordi vi er lidt ude af sæson. Altså, der er ligesom lidt sæson på chilier, og det er... Hvornår er det egentlig sæson? Jamen, det er det faktisk fra juni måned, og så ind til oktober. Lidt ligesom med korn og med alt det. Det modner på et tidspunkt. Så dem her, de har ikke været på frost. Nej. Alt det her over har været på frost. Det er noget, jeg har fra sidste sæson af, som jeg har frosset ned. Ja. Og det er jo sådan i chilismagninger, at det er jo gæsterne, der bestemmer, hvad de har lyst til at smage. Det her, det er en bok, der er lidt forskelligt her, og så er der sådan nogle Carolina Reaper kloninger. Ja, det er en god idé. Men er det fordi, du vil gerne smage lidt flere? Eller? Yeah. Ja. Men spørgsmålet er så, om vi ikke skal lade Simon starte med den her. Jo, jeg er frisk. Jeg vil gerne have den. Og jeg plejer altid lige at skylde. Og så står det her med sådan en. Ja, det er en god idé. Og den får du lige. Den er lidt kold, men den er rigtig god. Og det, man skal huske, når man får den ind i munden, det er jo, at man skal huske at tygge den. Ja, sådan en grødmasse. Ja, ja, fordi det er bedre lige at tage kampen i munden i stedet for. Hvor er den tager nu med? Jamen, jeg tror også, jeg starter med den for lige at socialisere lidt med dig. Så starter vi med sådan en lille en her, som til gengæld er frisk. Skal vi sige skål? Jamen, det tror jeg, det er. Altså, skål, Olsen. Skal vi bare afsted? Ja. Og så yes, hælder lidt med det. Lad os da prøve. Skål. Den har... Den er lidt kold, ja. Den der gode, typiske, lidt citrusagtige smag. Er det ikke rigtigt? Ja. Ja, den er... Den bliver den er kras. Ja, den er lidt kras. Ja, den brænder lidt. Ja. Men den er ikke så slem, synes jeg ikke så godt, den kunne være. Vil du prøve sådan lige en her? Bare for at sige hej til den. Ja.
Hvad tænker du om den, Bro? Den sviger hele gaden. Ja. Ja, Men Poul, når du sådan tænker, er det her en udfordring, du er tilfreds med? Eller? Meget, meget godt tilfreds med, for nu sviger det hele munden. Ja. Ja. Hvad var det egentlig, jeg planlagt, I skulle lave i dag? Chili. Okay, det var det. Planlagt, ja. Det var fordi det blev så populært til sidste, første chili-program. Ja. Og så vil vi lave en ny igen, fordi vi har 5 års jubilæum. Ja. Ja. Og så skulle vi skulle have bind for øjnene, så vi ikke vidste, hvad det var for tid. Ja. Det forstår jeg. Den har altså et godt bid. Hvad siger du, Simon? Jeg synes, kan efter den næste kom der. Ja. Så den er god bag i halsen i hvert fald. Ja. Den brænder mig ud af gabet. Ja, kan du lide den med? Bål. Den er god. Ja. Men den slår brædder. Den slår brædder. Ja, som sagt, så er jeg på besøg hos TV Glad i Åbenrå. Jeg har en af de sidste ting, I lige ville sige til seerne. Jeg synes i hvert fald, den er mega stærk. Og jeg har faktisk lyst til at få en mere. Er det rigtigt? Det må du gerne få. Hold nu fest. Så skal det være den gule. Ja, det kommer bag på mig det her. Det udvikler sig lidt. Skal du have en mere, Simon? Jeg tror, jeg holder med det, jeg har fået. Ej, hvis du tager den gule, tager den røde. Du får lige den her. Så vil jeg sige tak for i dag. Hold da fest. Mine damer og herrer. Simon og Poul fra TV Glad i Åbenrå. Et levende bevis på, hvor hårdt det er at være på TV Glad. Ja, det er godt, vi vil se. Hvad synes du om det? Åh, jeg er stærk, da. Ja, det er rigtig godt. Det var bare så bundet, der rundt, det var. Det gik da meget godt, gjorde det ikke? Åh, det er meget krydret.